hedder Anne Jungmann, og jeg er 20 år gammel, og er nået over halvvejs på iværksætterne. Har gået på Næstved Gymnasium, og har ansøgt om at komme ind på iværksætterne i mit sabbatår, fordi jeg gerne vil lave noget andet end at arbejde i den købmand, jeg arbejder i. Så jeg kunne godt tænke mig at blive udfordret lidt mere, og så havde jeg ikke helt lyst til at give slip på det der med at blive undervist. Det er en anden form for skole. Altså, vi har nogle virkelig gode undervisere, som har alt mulig erfaring, som har lavet projekter hele deres liv. Så man kommer virkelig sådan rundt om et projekt, og man får sådan, alle sådan aspekter med i et projekt, så man er sjældent sådan alene om tingene. Og det kan jeg rigtig godt lide, så man føler, at man skaber noget i fællesskab. Det gjorde rigtig meget for mig, og jeg har lært rigtig mange ting, så hvis man går med den her lille idé i maven, eller går med det her, jeg vil godt yde, jeg vil godt lave noget for andre, eller altså, være projektleder, så skal man klart søge, fordi du får værktøjer, du får projekter på arbejde, og det kommer til den dygtige underviser, der kommer og hjælper. Alt, hvad vi sådan, bliver undervist i, det er egentlig ikke rigtig undervisning eller sådan teori, fordi vi hele tiden bruger det, vi lærer. Så hvis man tager sådan lidt træt af at skrive noter og lære mærkelige teorier i samfundsfag og mat B og sådan noget, så synes jeg bare, at iværksætterne er sådan et fedt modspil til det, fordi at det handler så meget om, hvad der foregår ude i virkeligheden. Og hvad man selv kan også. Altså sådan halvdelen af det er jo, at vi laver ting. Så det synes jeg bare er helt vildt fedt, at jeg får lov til at lave ting, som ikke bare bliver skrevet ned, eller laver andet end bare sådan projekter, vi fremlægger, men også rent faktisk bliver sådan noget i virkeligheden. Jeg kom som en person, der ikke rigtig turde tage skridtet, når det galt større projekter, men efterfølgende udviklede mig meget, og nu har jeg kastet mig ud i, at jeg skal lave en festival i Næstved. Så jeg er blevet mere ambitiøs omkring mig selv og hvad jeg kan, men jeg har også lært mine grænser at kende. Hvad kan jeg, og hvad bliver jeg nødt til at spørge om hjælp om?